Valdemar, han er ude at skide. Ja. Det er altså ikke så det var. Det er dejligt, var det? Og Minecraft. Uha det er smukt. Her så ser jeg lige Mini Suarez, Mini Torres og Mini Bolaños. Mini Torres her. Og her er Mini Bolaños. Ja, det er mig. Men kamera på jer. En klam trøje. Klam trøje. Den er jo altså. Okay, klar Malte. Jo. Hvad satan? Ukendt! Det er din mor! Ja, satan! Så. Mor. Ja, vi er med Alexis Sanchez. Altid, ikke? Ja. Så er vi min deo. Her ser vi Græs yndlingsting. Cola Light her. Vi har lige en lille Cola Light til Grille her. Efter han har snakket telefon med sin lille mor. Og en Fanta. Nej, hallo, nu skal folk have det. Se, Fanta. Og her se, hvordan man åbner en sodavand. Først banker man lige på sådan, lige ved den. Goddag. Så åbner man sådan lidt. Så drikker mor igen. Hej mor. Fuck, jeg ser fantastisk ud, mand. Jeg glæder mig. Super med klammen. Fuck, jeg ser fantastisk ud, mand. Her bag kameraet. Nå for helvede, her der var min anden Fanta. Fuck, en idiot, mand. Der er gange 2 Fanta her bag, men her så kan du se en Condiment Free. Ja, så vil jeg lige Condiment der. Der er 2 slags Condiment, og det er Condiment Free. Bare 3, der er også Condiment Booster jo. Ja, Condiment Booster det hele. Det kører sgu det her. Og jeg tror at Grete er færdig snart. Ja, kan I se, jeg har... Hold min cola er lidt noget for. Altså det store normalt er, at jeg brækker 2 vandfærd på en gang. Og det gør det. Og jeg med nummer 7. Og jeg ser nummer 16. Hvorfor ikke? Og jeg ser lige noget. Og I skal lige hurtigt vide, at vi spiller også Minecraft. Ja, Minecraft det er det bedste. Ja, og vi spiller 1 million diamonds om dagen. Hvad er diamonds egentlig? Det er det der blå, som vi ligesom siger, en diamond. Er der? Er der en diamond? Her ser jeg Asbjørns bord her. Udover Ronaldo selvfølgelig. Ej, det er rød. Nej, det er rød. Ej, men det er rød. Næste bedste spil i hele verden. Det bedste spil, undskyld. Det er ikke. Jeg skal slå Minecraft. Det er vi.
Her er en klassiker, her er en klassiker. Ej, hvad er det helt rød? Ej, helt rød. Ja. Men altså, den klassiker, så vil jeg lige sige det her. Jeg har måske ikke lov til at slå mit hoved. Jeg ser en klassiker. Den... Jeg ser en klassiker. Altså... iPhone den grimmeste. Ja. Og så... Hvor er min nu hen? Hvad det? Fuck, ej, kredit, der er kommet risi. Okay, men her... Ja, jeg er væk på det. Der kommer lige risi i min skærm her. Ja. Ja, kredit, der gjorde det. Jeg kan ikke finde min telefon. Du må tage den lærte. Men altså her. En klassiker. Prøv mand, det er så skidt, mand. Nej, det var da du åbnede den her. Nej, jeg har ikke åbnet nogen kredit. Hvor knap. En kredit hedder altså lige skider lidt her, men jeg tror det fint her. Nej, kredit, nu skal jeg her. Call of Duty. Men den klassiker det her. Hvor er min telefon hen? Er nogen der ser min mor? Hun er ude derovre. En W3. Ja, det er den klassiker, ikke vel? Det er en af vores... Selvfølgelig, mand. Verdens rekord 2012! Og så kommer der en klassiker til her. Okay, prøv lige at se her. Call of Duty Black Ops! Nu skal I lige se, om I kan lugte den her. Nej, det er så skidt. Der er ikke noget at gøre. Prøv at se. Kan du ikke høre det? Jeg er med fra i buksen ude, mand. Nej. Men vi skal lige have klassikerne igennem her. Toren her, Morten var på 2 her. 18 år kan man være, men vi er også 18 år her. Jeg spiller Minecraft. Og jeg er bare så sej, bare sådan lige ved det. Altså, det her er også en klassiker. Jeg spiller Minecraft. Wayne Rooney. Som med Jack Wilshere. Hvor du kan, Oliver. Ja, med Jack, han er også en klassiker. Jeg tror, du slukker nu. Man slukker med det her lort her. Sådan, vi ses, du. Nej, ikke! Nå,